Ja. Hej. Vi vil vise jer en rundtur. Vi er færdige med vores billedkunst. Bare blive nummer, ikke? Nu skal I rundtur. Welcome to our crib. Indgang. Markeret med store pinde. Og så små hele vejen ind. Vi har lavet vores egen lille sti. Det er godt set. Han går ud fra den store vej og ind i Vildnæsset ind til vores hule. For var det ikke sådan lidt for, så man kan blive afledt af hovedvejen? Jo. Ind til Vi en prøver lille... noget nyt. Tag forskellige veje. Ned ad trappen. 1, 2. Bord. Hul. Hule. Det er lidt svært at se, hvis nu Asger lige stiller sig. Han står godt ved døren der. Døren som er der, ja. Ja, Skal vi lige tage rundt om? rundt om hulen. Ja, det er så smart. Nej, det er ikke noget. Nu kører vi offroad. Offroad her har vi ikke lige lavet nogen sti rundt om. Så den går hele vejen ind til døren der. Og så... Husk lige mig på det. Ja, men den er lige lidt ulækker. Det er vores sten. Ja, her er vi lidt længere fra. Og vores skot der bliver fyldt. Vi siger ikke, hvad der er i. Det er spyt. Ja. Hele vejen rundt. Så kan vi lige tage en film ned i her. Se hvor stort hullet er. Hvis der lige kan I ikke lige hoppe derned? Jo da. Eller bare hugge måske. Så står der hullet. Prøv lige at gå lidt ned i knæ. Ah. Det er et kæmpe hul. En brumbas. Jeg har fundet en brumbas-dreng. Stop videoen. Jones. Kaldte du mig Jones? Så stop videoen. Nå.